her, det er 2024-udgaven af en af Danmarks mest populære elbiler. Den hedder Folkevogn ID.4. Der er egentlig ikke så meget nyt at se udefra. Bilen har fået en kraftigere motor, den har fået ændret softwaren, så den kan køre lidt længere på en opladning. Og så har den fået en større skærm med et helt nyt softwaresystem, som lige præcis løser nogle af de problemer, der har været med de første udgaver i ID.4. Lad os lige prøve at gå ind en gang og se, hvordan det ser ud. Det er som sagt herinde i bilen, man finder de største forskelle. Skærmen er nu blevet en næsten 13-tommer skærm. Og det vigtigste det er, at den har fået helt ny software og nogle lidt bedre betjeningsknapper. Det er simpelthen blevet nemmere at se knapperne, når det er mørkt, der er lys i dem. Man kan selv bestemme, hvor de forskellige ikoner skal være, sådan så man får hurtig adgang til de knapper, man bruger allermest. Og frem for alt så har den fået en ny software, der gør, at betjeningen er mere enkel, og den har fået det, der hedder IDA-assistent. Det står for en intelligent digital assistent. Og den kan man altså snakke dansk til, og den er meget bedre end tidligere, men den er slet ikke lige så god som de allerbedste på markedet. Men det er blevet bedre, og det er i hvert fald med til at gøre det lettere at bruge bilen. Der er også to ting, der er ændret her omkring førpladsen. Knappen til retvarmen, den er kommet ind i rattet, så den er meget nem at betjene, sådan så man lige kan vælge et af de tre niveauer af retvarmen. Og så selve gearvælgen, den er nu opgraderet her til den samme, som vi kender fra ID. Boss og ID.7. Det er en meget lækker en, der er flyttet ned på retstammen her, og meget nem at betjene, ved man lige vrider den. Og det betyder også, at det er nemt lige at sætte den i B eller D, alt afhængig af, hvad man vil køre med. Derudover, så har bilen fået en kraftigere elmotor, og frem for alt med et meget større drejningsmoment. Og det kan man altså godt mærke, når man kører bilen. Den er bare hurtigere til at accelerere, og den er mere smidig at køre med. Og så er det ligesom om den her one-pedal drive, eller der, hvor man kører med gearvælgeren i den her særlige B-funktion. Der er den simpelthen fået lidt mere energi til at bremse bilen ned, når man slipper speederen. Og det betyder, at det er lidt lækre at køre med det her one-pedal drive, altså hvor man har speederen kun på, eller foden kun på speederen hele tiden. Og når man så slipper speederen, så bremser bilen selv ned. Alt i alt, så må man sige, at det er en ret lækker opdatering, der taler om her med Folkevogn ID.4, fordi ud over alle de forandringer her, så er prisen faktisk blevet justeret. Så nu kan man få den her fra 380.000 kroner med et ret omfattende udstyr. Den får så også en lidt billigere version, men det er simpelthen ikke værd at købe, fordi den har slet ikke det udstyr, man gerne vil have, og den koster kun 10.000 kroner mindre. Så glem den. 380.000 kroner, så får man den med det store batteri og en lang rækkevidde og en meget lækker kabineindretning. Ellers er bilen, som vi kender den fra tidligere, meget god plads bagsæde, mulighed for anhængertræk, stort bagagerum og også nogle af de minuser, man havde før, blandt andet de her lidt åndssvage dørhåndtag, som man lige skal vende sig til. Men alt i alt en fin bil, som dog lige får et minus for en usædvanlig dårlig garanti. Der er kun 2 års garanti på bilen. Man kan få, hvad der svarer til 4 års garanti, men det koster 10.000 kroner ekstra. Det er simpelthen for tyndt, når man ved, at alle de kinesiske konkurrenter, de kommer med en garanti, der er på minimum 4 år eller bedre. Samtidig har Tesla også 4 år på deres biler. Så 2 år, det er simpelthen for lidt for grund. Men ellers en fin bil.